rollen er i forhold til ham i cykling? Jamen, det er jo en form for træner og konsulent. Altså, jeg giver drengene en guideline omkring træning og laver et personligt træningsprogram ud fra ud på hver enkelt af drengene i forhold til det arbejde og skole, de har i hverdagen, ikke? Og så de på den måde kan være så optimale med deres træning. Og så er det jo i forhold til hele holdet, er det jo en form for konsulenthjælp med, hvad jeg synes, der er relevant i forhold til at udvikle det her hold, og med den erfaring, jeg har som cykelrytter. Så det er sådan en personlig træner, og så konsulent. Hvad var det, der i sin tid gjorde, at det kunne være for cykle? Jamen, det var egentlig fællesskabet, det at alle kan cykle. Det jeg synes, der er fedt ved cykling, det er, at ligegyldigt hvilket niveau man har, så kan de cykle sammen. Og det er jo en af grundene til, at jeg kom til at cykle, fordi jeg er ikke født med verdens største cykeltalent, så jeg har, havde det været alle andre sportsgrene, så var jeg stoppet, men fordi cykling der er man også med, selvom man ikke er den bedste, og gjorde, at det blev ved. Og så er jeg en slider, så derved igennem en masse slider og en masse træning, så blev jeg en god cykelrytter, ikke? Og det er det, jeg synes, der er fedt ved cykling. Altså, træning, synes du mest, det er sådan videnskabeligt, eller har det også noget at gøre med ideologi, eller sådan? Ja, men altså, træning er jo, man går rigtig meget op i træning, og der er jo rigtig mange trænere i dag, og der er mange, der går meget videnskabeligt til værks, og der er heller ingen tvivl om, at de videnskabelige redskaber, vi har i dag, med wattmåler og forskellige teorier og sådan noget, der har vi nogle rigtig unikke evner til at øge sin træning og gøre det meget optimalt. Men det, jeg også tror, eller man også lige skal huske på, det er, at man også er nødt til at tænke på individet, og hvad er det for nogle, hvor er individet henne, ikke? Og hvad er det for nogle, man kan ikke bare begynde at træne sådan på et zoom alle sammen, ikke? Fordi hvis du har skolegang, du har opgaver, du skal aflevere, eller har du et job, er du i lærer, så kan du ikke træne lige så meget, ikke? Er du 20 år, og er måske har ikke kørt ret mange år, ikke? Men så kan du ikke holde til at køre så mange kilometer, eller så lange, eller så hårde intervaller, som Chris Froome. Og det synes jeg lidt, at det er faren i dag, det er, at der er rigtig mange teoretikere, der er kommet ind og begynder at fortælle om træning, og de tager udgangspunkt i de videnskabelige ting, de ser fra de professionelle, ikke? Og hvad de gør. Og der tror jeg lige, at man skal prøve at trække det ned på jorden til et menneskeligt plan, ikke? Og kigge på hvad er det, hvor står den enkelte person, og hvad er det for nogle udfordringer, han eller hun har i hverdagen i forhold til at få trænet. Det er jo en af de ting, som jeg blandt andet hjælper ham med.